alle på kontoret reagerede super, super positivt. Jeg tror ikke, vi har været vant til sådan en lækker standard, også ud fra, at alle møblerne er farvemæssigt valgt til vores brand. Så det gav den der stemning af, det er bare lækkert. Det er et dejligt sted at være, og når man også er her så mange timer, som man er, når man arbejder, så er det lækkert, at det er lækre omgivelser også.